Lige nu der er vi i Tårnby, sådan set i haveforeningen Sydgrænsen. Det er her, jeg går og pudser lige nu. Jeg er vokset op herude med min farmor og farfar, havde kolonihaven. Sommerfester, indsamlinger og alt muligt. Helt i gamle dage duften af tjære, som min farfar brugte til træet dengang. Det ligger stadigvæk. Man kan stadig dufte en gang imellem, når solen virkelig står på. Det er livet. Sommer, sol, Danmark. Det er dejligt. Hvis jeg skal komme ud i haveforeningen, så er det sådan set super simpelt. Du går bare ind på kalmannvinduespudsning.dk, så kan du enten booke mig direkte i kalenderen, få prisen og booke i min kalender, mens du sidder derhjemme. Det kan være søndag aften, eller hvornår du har lyst til det. Du kan også ringe til mig. Der står både telefonnummer og det hele. Du kan også se det her i videoen.